Har du været over der med rørlægger? Arbejder ikke? Han har mange fridage, ja. Nej, han skal sådan gå med noget. Nej, men jeg blev lidt skuffet, da jeg så Jonas, der var på besøg, uden at komme forbi her og sige hej. Han mødte jeg. Man kan ikke blande arbejde og fornøjelse. Vigtigt before pleasure. Hvad så hvad? Ja, jo, det er godt nok. Jeg arbejder besøg, ja. Det vil være en god forretning, tror jeg. Ja. Og det tror jeg bare, vi skal lade om. Ja. Jeg tror faktisk, det var en god forretning. Der er noget arbejde, man egner sig til, og så er der noget arbejde, man ikke egner sig til. Jeg tænker på det der, altså mandlige prostituerede. Hvordan fanden fungerer det? Altså, der skal jo ligesom ske et eller andet, før man kan fungere. En lille pille, en blå en. Når du ligger sammen med en 90-årig, eller hvad? Ja, eller hvad det nu er, altså. Mand. Ja, en mand eller dame, eller altså hvad som helst, altså. Ja, hvis man ligger sammen med en 90-årig. Altså problemet er, at kvinder behøver ligesom ikke tænde. Ej, de skal bare være der. De skal ligesom bare være der. Ja. Men en blå pille, tror jeg godt kan afhjælpe meget. Jo, men altså, jeg tænker på før det, der har været, altså, der har været trækkerdrenge før man kunne få piller. Ja, man kan ikke være godt for alt. Altså, man kan jo godt, man skal jo ligge og høve lidt i banditten og lukke øjnene og tænke på, at det er en eller anden lækker killing. Ja. Problemet er, hvis du gør det 5 gange om dagen, så kan det godt være, men altså... Så har du ikke også god business kørende, tror jeg. Det var det måske. Så er det en god... Så er det en god... Jeg ved ikke. Ellers er det en røvdårlig business. Ja. Prøv. Jeg er selvfølgelig ikke så